Det er den store dag for Stine Henriksen og hendes mor Kirsten Henriksen. Om en halv time så er det nervebrag. Så jeg håber på, at jeg kan det hele udenad. Årets sommerkollektion i deres fælles firma skal præsenteres ved et show på Posten i Odense, hvor salen er fyldt med kvinder i alle størrelser. Jeg tænker, alle de mennesker, de er interesseret i at se vores tøj. Det er da dejligt. Ja. We are ready! Stine Henriksen og hendes mor Kirsten har i fællesskab opbygget en kæde af 7 tøjforretninger, hvor kraftige kvinder også kan blive klædt på. Det er jo ikke meningen, du skal ligne en spærreballon, bare fordi du bruger en stor størrelse. Det er i hvert fald sådan, vi tænker. Vi går fra størrelsesmål op til 4X large. Der er mange, der gerne vil købe det i hvert fald, så det må være rigtigt nok. Forretningen har de givet navnet Stine & Co. Jamen, det er jo det, kunderne kommer ind og spørger så om, hvem er Stine og hvem er konen? Og så siger jeg, jamen Stine, det er min datter, så må jeg jo være konen. Jeg har lidt en rigtig størrelse til det her. Kom du med mig? Ja. Mor og datters iværksættereventyr begyndte for 9 år siden, dengang Stine var en ung pige på 23 år, med en mor, som havde problemer med at finde tøj til sig selv. Så skulle vi ind og prøve alt deres smarte tøj, men hun kunne aldrig passe det. Skal man op i konestørrelse, så bliver det også konetøj. Og det synes jeg ikke lige, at jeg har lyst til. Så var jeg jo nødt til at begynde at lære at sy. Hun lignede bare ikke alle de andre. Slet ikke, om hun var smart. Hvis man har lidt for mig der, eller lidt for mig her, så ser man jo egentlig ikke bredden, når det kommer ned i forskellige længder. Og jeg kunne godt lide, at folk de gik hen og pillede i hende. Og så var de hen og kigge, om de måtte kigge mig i nakken, hvor det tøjet var fra. Og altså uanset hvor hun bevægede sig hen, der var der jo altid mange mennesker, der sagde, nej, hvor har du købt den jakke hen? Det kunne jeg jo så ikke lige så godt fortælle, enten at det var hjemmesygt. Gud, jamen, så er det jo Stine og mig lige om lidt. Gys. Hos Stine begyndte en idé at tage form. Jeg tænkte bare, hvis du skal ind i en branche, hvor du allerede har så mange konkurrenter, så gælder det om, at du finder dig en niche. Prøv at tænke alle de mennesker, der render rundt derude, ligesom min mor gjorde i så mange år, og bliver ved med at prøve tøj, bare for at finde ud af, at de kan ikke passe det, og så bliver de deprimeret og mener, at de er for tyk her og der, når de slet ikke er det. Altså en rigtig kvinde, hun har sgu da lidt til gården og til gaden. Så jeg tænkte, det skulle være sådan noget tøj. Kan jeg ski godt? Jeg sagde, at hun skulle blive på sit job, fordi hun havde faktisk et rigtig godt job. Og hun vidste, hvad hun havde, hun vidste ikke, hvad hun fik. Det var mine kommentarer til det. Jeg vidste slet ikke, hvad jeg skulle gøre. Du svingede rundt. Så må vi jo så sige, at det går rigtig godt alligevel. Mor, det ender med, det er dig, der kommer op på catwalken alle 10 gange næste gang. Stine åbnede den første tøjbutik i København med tøj, som mor Kirsten havde syet. Og de var så vilde med mors tøj, det var helt vildt. Jeg fik en kasse hjem, og så solgte jeg direkte op i kassen. Stilen var ny og lidt anderledes. Det, som vi har valgt at fokusere på, det er jo netop den her kunstneriske boheme-stil. Umiddelbart efter åbnede Kirsten butik nummer 2 i hjembyen Fåborg, og så var der ikke længere tid til at sy tøjet selv. Det blev så ikke til mere, for der var travlt fra dag 1. 559 kroner. Og så måtte vi jo så finde nogle steder, vi kunne købe tøjet i stedet for. Det er jo god kanon. Det kan vi jo ikke sige andet. Så er den her. Ej, den kunne jeg også godt lide. I dag bliver tøjet syet i Herning, men selve designet er det stadig Kirsten, der står for, i tæt samarbejde med datteren Stine. Mine idéer for den sags skyld, de er helt ude på overdrevet. Og så kunne man sætte det her på som en kæmpe krammerhuslomme. Jeg kan ikke sy, jeg har aldrig kunnet sy. Men jeg har en hel masse idéer til, hvordan jeg synes, tøjet skal se ud. Det kan du da godt. Jo. Det kan du. Ja, måske. Så rykker jeg lidt ved deres tankegang, og så mødes vi på noget sådan håndgribeligt. Jamen, det er samtidig hendes vilde idéer, de er lidt for vilde. Mens modellerne præsenterer sommerens kollektion, er Stine og hendes mor allerede i gang med efteråret 2009. Hele februar måned blandt andet, der var vi jo på messer i Tyskland og Danmark og Paris, og det er vældig hyggeligt. Der er ikke ret mange mødre, der er så privilegerede, at de har så tæt et samarbejde med deres datter. Så det nyder jeg. Vi skal regne med, når det bliver vasket, der bliver behandlet. Det er sgu gået gnidningsfrit. Jeg kan godt lide, at vi kan have de her vilde diskussioner, uden at det bliver personligt. Vi har faktisk aldrig været uvenner. Nej. Heller ikke engang, da hun var teenager. Jeg må være et prakteksemplar.
Ja, eller også er det din mor, der er god. I dag har Stine og Co. 3 butikker på Fyn, som Kirsten har ansvaret for, mens Stine står for 4 butikker i København. Nu har jeg den alder, så der skal det bare fortsætte, som det kører nu. Så må hun køre videre med flere butikker, hvis det er det, der skal til. Det må tiden vise. Hun kunne godt vende på det. Hvor var det flot, Jonna. Jeg kunne godt tænke mig at ændre folks opfattelse af, hvordan en kvinde egentlig bør se ud. I hver evig eneste dag, så får vi nye kunder ind i butikken, som ikke anede, de eksisterede. De falder fuldstændig i svim og siger, tænk, at sådan noget er. Og så en hel butik. Det er da sejt.